Velkommen til sportsmagasinet. Dette magasin og i næste uge, der sætter vi faktisk fokus på en af landets største idrætsforeninger. Det er en forening, der kommer her fra det sydfynske område. Det er nemlig Svendborg Gymnastikforening, og jeg har inviteret her i de næste to magasiner, foreningens formand, Ole Højly, i studiet. Velkommen til Ole. Jo tak. Som det fremgik af med enden, så skal vi jo i de her to magasiner snakke om gymnastikforeningen, vi skal også lige høre, hvordan du kom ind i øh, gymnastiksporten. Jamen, det var så længe siden, at jeg næsten ikke øh, huske, fordi jeg, har, jeg kommer ud af en gymnastikfamilie, som, øh, så vi har altid lavet gymnastik øh, på den ene eller den anden måde, så jeg var meget, meget lille, da jeg startede. Så jeg har egentlig været med sådan hele vejen op fra at være, være aktiv gymnast selv og lave udvalgsarbejde, instruktørarbejde og ja, nu sidder jeg så som formand for Svendborg Gymnastikforening. Men har det sådan været et liv med gymnastik, lige fra du var lille? Var det noget med forældre, der prægede dig, at du var gymnastik, eller, eller det var noget, du selv fandt? Nej, det var, det, var, det var min mor, som, som kom ud af gymnastikken. Min far er så gået ind i det i, i de senere år, eller ja, det er vel 25 år siden. Mm -hmm. Æm, så, så jo, det er, det er en gymnastikforening, eller en gymnastikfamilie, øh, men, men det var egentlig vores eget valg, om vi ville øh, lave gymnastik, eller om vi ville lave noget andet. Ja. Men det startede jo ikke i Svendborg Gymnastikforening? Nej, det har jo startet sådan i, nu sagde du selv, i, i det sydfynske. Ja. Jeg har været med, der jeg var helt lille, der var ude i Tved. Så var vi forbi skorb, der vi sådan begyndte selv at få børn, som vi så var instruktør for min kone og jeg. Og jamen, så har vi været forbi G.S. med også, og ja, så i min egen karriere har jeg været forbi S.G. Sådan både som junior og som senior, og så nu her som instruktør og udvalgsarbejde du har også en øh, god gymnast. Ja, Det var jeg i hvert fald en gang <laughs> tror jeg godt man kan sige. Øh, der var nogle år hvor øh, hvor vores svendborg eller det har vi faktisk været i, øh, i, i rigtig mange år siden øh, siden øh, sidst 80'erne. Øh, men der var nogle år hvor vi hvor vi faktisk vandt en del af medaljer. Der var jeg heldig at være med på nogle af de hold som øh, som lige lige ramte noget, noget interessant dengang. Ja, det var både dansk mesterskaber og nordiske mesterskaber? Ja, jeg tror det blev til til tre og to for mit vedkommende i hvert fald. Og hvad var det så for discipliner? Jamen, det var det, der i dag hed Team Gym. I gamle dage, der hed det springrytme. Men mm -hmm. det er sådan en disciplin, der består både af lidt, lidt af det, man kalder sådan en måttespring eller banespring, som vi kalder det, trampetspring og nogle rytmiske sekvenser, hvor man er et hold sammen. Og når man så går der og laver sin gymnastik, og man bliver instruktør, så ligger der vel også lidt i kortene, at man kommer på ligetidsgangen på et eller andet tidspunkt. Hvordan gik det for, med, for dit vedkommende? Jamen det er jo, vi vil jo gerne gøre det sådan, at der er plads til at være medlem af foreningen sådan hele, i hele sin, sin, ja, sin livscyklus. Så nogle gange så passer det ene, og nogle gange passer det andet, men, men når man, i den der gruppe af folk, som vi var aktive sammen med, jamen så er det jo de samme, man ser i dag. Så er det jo samme, de samme mennesker, man gerne vil lave noget hyggeligt, noget spændende, noget udfordrende sammen med. Jamen så lige pludselig så ryger man jo ind i i de her kredse omkring øh, udvalgs- og foreningsarbejde, og jamen, så er det i virkeligheden det, vi hygger os med i dag. Øh, måske lidt mere foreningsarbejde end som, øh, som aktiv gymnastik i dag. Men, men, men samværet og, og det sociale omkring det, er jo, er jo det samme, som vi har haft hele tiden. Øh, så derfor så er det meget nemt at komme den vej ind. Og du kom jo ind på gang i bestyrelsen i 2013, og blev formand i 2014. Det har vel også været en spændende periode? Jamen, det har det jo. Øh, det har været en, en, en sindssygt spændende periode. Altså, det er, ja, nu er jeg jo præget af, at der er sket rigtig meget i alle årene, øh, hvor vi har eksisteret, men, øh, men, men, men de år, jeg har været med, der synes jeg godt nok, at der, der er sket rigtig meget med nyt byggeri. Og ja, det kan vi lige vende tilbage til øh, med hensyn til, hvad der er sket, for der er også sket rigtig meget de seneste år. Men det er netop det, du er lidt inde på, historien. Det er vel også en, en gammel historie og en god historie at I har i jeres Svendborg Gymnastikforening? Det er en uh, super superspændende historie, og den går, jo, den går jo rigtig langt tilbage. Uh, vi var faktisk så heldige, at vi fik, uh, vi fik uh, lavet en, uh, en, en bog over uh, Svendborg Gymnastikforeningens historie for nogle år siden. Uh, og det ramte egentlig uh, ind i, nogle, i, i, i en periode, hvor det var vigtigt ligesom at få fortalt historien. Vores uh, tidligere kasserer, som, uh, som desværre nu er død, uh, havde jo alle alle optegnelser og journaler liggende fra helt tilbage fra foreningen startede i 1800-tallet. Så, så det brugte han sin sidste år på faktisk øh, at, at samle sammen. Og så i et samarbejde med museet, Svendborg Museum, så fik vi det gjort til en bog. Og grunden til, at det kunne blive til en bog, var, en, at der var en dame, der testamenterede os øh, nogle penge, som vi skulle bruge til noget, noget spændende, eller vi besluttede at bruge dem til noget, som var anderledes. Og da de ting gik op i en højere enhed, jamen, så har vi Svendborg Gymnastikforenings øh, historie. Og hvis man får en pose penge af nogle mennesker i en idrætsforening, så er det vel ikke det lige det første, man kommer til at tænke på, at der skal skrives en bog. Men det har I bestemt vel ikke fortrudt, at I har den der fremragende bog? Nej, det har vi overhovedet ikke fortrudt. Øh, og det har vi ikke af flere årsager. Det er selvfølgelig altid spændende at dokumentere øh, den periode, man har været i men der er faktisk også mange læringspunkter, når man sådan kender sin historie lidt bedre. Blandt andet så kan vi jo godt lide i dag at være en en forening, der kan rumme nye aktiviteter. Det kan vi komme tilbage til. Men, men det har vi faktisk også lært af, af af bogen. Vi har blandt andet på et tidspunkt haft en operatte. Det er ikke lige noget vi har på programmet i dag, ja. men vi havde faktisk en operatte i foreningen. Der var nogle aktiviteter, hvor man hvor man sådan tog på tur, og det gør man jo i mange foreninger, men det her det var en vandretur fra Svendborg til Forborg mm -hmm. til frokost og så kaffe i Skærninge på vej hjem. Så sådan nogle aktiviteter er jo super spændende at, at læse om og lære af, altså det med at give plads til nogen, der tager et initiativ. Så nogle af de der læringer, der er i bogen, forsøger vi jo at leve op til i dag. Vi tager det faktisk som et stort ansvar, ligesom at være vores historie tro. Og også noget med, at der var kvinder, der kom i bestyrelsen. Det var også sådan lidt uhørt øh, det var, for mange år tilbage. Ja, det var helt i starten. Nu kan jeg ikke lige huske årstal, men det var helt i starten. Måske var det Danmarks første kvindelige formand, vi havde i, i SG. Men det har vel jo været en fantastisk historie Jeg har haft en gammel forening. Der har vel også været en nedtur, øh, men det har vel også været meget et optur. Det har været rigtig meget optur. Øh, og selvfølgelig er det sådan, at man, når man er sådan en gammel dame, som foreningen er, jamen så, så har der også været nedtur. Noget af det, vi har lært af bogen er jo, at, at, at i dag, vi samarbejder rigtig meget på tværs med andre foreninger, og næsten alt hvem vi kan komme af sted med Svendborg Kommune med flere. Og vi har lært, at når man er gået alene, jamen, så er det egentlig gået lidt dårligt. Hvis man går sammen med nogen om sine projekter eller om sine visioner, så går det godt. Så det er faktisk så noget, vi har taget rigtig meget. Vi bruger det tit, når vi taler om hvad skal vi gøre her, Jamen, så skal vi gå sammen med folk, vi skal finde alliancer, vi skal gøre noget sammen med nogen, i stedet for bare at gå solo på det i fordi så er der større sandsynlighed for, at det, at det måske går knap så godt. Så det er i hvert fald sådan en helt tydelig læring, vi har i bogen. Og I er jo en af, som jeg sagde i en af de største idrætsforeninger i Danmark, over, over 3.000 medlemmer. Er det også en af succeserne, at, at I er, I er meget åben klub, hvor I også lige kigger ind til naboerne, at de også har det godt? Ja, det er i hvert fald en af parametrene. Det er, også et, det er også et observationspunkt. Hvordan bliver vi ved med at være gode til at, at gøre det nemt at være frivillig? Vi består jo af 250 frivillige i foreningen også. Det vil sige, at det skal også være nemt, og det kan vi blive bedre til at byde ind. Nu har vi et forløb herop til landstævnen, hvor vi arbejder med frivillighed. Så, så, så det med at have nogle af de der læringspunkter, og så have dem på vores radar når vi arbejder helt bestemt, bevidst med, at vi vil være bedre til at understøtte det frivillige. Så stor opbakning, det, det betyder meget for jer til jeres frivillige? Det gør det, og der skal være plads til, at man kan komme ind og gøre en forskel, og det skal give værdi, det man kommer ind. Så, så vil alle vil jo i virkeligheden gerne hjælpe, men hvis ikke man kan finde sin plads eller få lov til at lave noget, der er konkret, så falder man sådan lidt fra igen. Men der skal vel også fantastisk mange frivillige, når man er 3.000 medlemmer, og der er der heldigvis mange medlemmer, der trækker igennem til mange frivillige ting. Ja, øh, helt fantastisk. Vi er, jo, vi er jo fantastisk privilegerede af alle de frivillige, vi har øh, på alle mulige poster. Øh, det vi også lærer, det er, at nogen, nogen vil gerne være instruktører, og, og jeg har haft øh, øh, unge medinstruktører, som kommer med et projekt med sig selv og siger, jeg vil faktisk gerne lære at stå foran en flok mennesker og, og blive god til det, for det skal jeg bruge i min uddannelse, det skal jeg bruge i min, i min arbejdsliv senere hen. Og så kommer de med sådan en, en, en opgave til sig selv. Så har vi nogen, der gerne vil ind og løse en helt konkret opgave, fordi jamen, så er man ind og hjælpe, og så er man ligesom ude igen. Og så er der nogen, der gerne vil arbejde på strategi, og nogen, der gerne vil arbejde i praktik. Og jamen, så har vi opgaver til alle, og så og, og, og så ved at have sådan en stor organisation, så bliver der også en nem plads til, til alle. Ja. I vil gerne lære af historien, og vi håber, at uh, corona er historie nu. Uh, har I lært noget af den periode, som var jo, har været så så vanskelig for mange uh, idrætsforeninger og fællesskaber? <laughs> ja, vi har lært meget. Uh, vi har lært noget om beredskaber, om omstillingsparathed. Vi husker alle sammen de der dage, der hvor, hvor mor Mette lige lukkede det hele ned jamen så kunne vi jo se, i vores, også i vores netværk på tværs af Danmark, at alle foreningerne sad egentlig og skulle agere i, i en pludselig nedlukning. Hvad gør vi nu? Øh, og der må jeg bare sige igen, øh, alle vores frivillige og i øvrigt også vores ansatte, der rykker man lige sammen i bussen og fik arrangeret, hvad gør vi nu her, og fik det, fik det koordineret og gjort ved. Det lærte vi helt vildt meget af, det der med, når det rigtigt gælder, så ryk sammen i bussen. Vi lærte også noget på sådan en lidt længere bane, hvordan holder vi fat i vores medlemmer, hvordan motiverer vi til fortsat at være en del af fællesskaberne og dyrke idræt øh, sammen. Jamen lige pludselig lærte vi jo i gymnastikken, at man kan faktisk godt træne udenfor. Det har vi jo ikke dyrket så meget. Øh, vi har faktisk enkelte hold, der hvis man kører forbi derude, så tror jeg faktisk, de stadigvæk kører TRX-træning ude i cykelskuret, fordi de har fundet ud af, at det er bare mega fedt at stå udenfor og lave sin TRX-træning i stedet for at rykke ind. Så de er faktisk blevet hængende udenfor. Øh, vi ved jo i vores atletik, at løbeturen er udenfor, men de almindelige gymnastikhold var jo lige pludselig tvunget til, da man måtte være 10 eller 15 eller 20, hvor mange vi måtte være sammen, jamen så organiserer vi tingene på en helt anden måde. Det udfordrer også vores gymnaster, at lige pludselig så kunne man måske ikke springe og gøre ved udenfor på grund af fugt og glatte baner osv., men så kunne man lige pludselig begynde måske at spille bold eller lave styrketræning på en anden måde, og så åbne op for et univers og lære sig selv at kende på en, på en anden måde. Det har været, på den måde har coronaen været med alt det andet udenfor, så har corona også åbnet vores øjne på, på, nogle, på nogle, ting og egentlig givet nogle andre rigtig fine oplevelser. Ja, nogle gode oplevelser, både fra udøverne og også øh, instruktørerne, instruktørerne, der ser lige pludselig et, et hav af muligheder. Ja, også det, og, og, vi kan jo godt lide, som jeg sagde før, vi kan godt lide at og arbejde sammen med andre klubber. Men pludselig så, så vi jo faktisk øh, håndboldspillere, basketballspillere, og fodboldspillere, fordi vi var jo ude på græsplænerne omkring øh, Svendborg Intercenter. Og pludselig så vi, okay, når det er det, de render og laver. Ja. Så, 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 så det har altså givet noget på nogle flere parametre, som vi kan få gavn af på den lange bane. Mm. Ja. Ja. Du er lidt inde på historien, og som er skrevet ned i den uh, fine bog, som er udkommet. Og øh, jeg tænker lidt på, Fysiske rammer, hvordan har Svendborg og Gymnastikforeningen, altså hvor startede det egentlig henne, og, og hvor er det så flyttet her? Jamen, øh, man har jo været forskellige steder. Startet ned omkring uh, Borgerforeningen og i en, uh, i en gymnastiksal, øh, rundt omkring på, uh, på nogle skoler under krigen, hvor der ikke var noget opvarmning og så videre. Så vi har været sådan i hele byen. Øh, da man startede, da man... På et tidspunkt startede med at tale om, at man gerne vil have sit eget gymnastikhus. Jeg tror, man arbejdede i en 15-20 år før, at det blev realiseret at bygge SG-hallen, som i dag hedder Midtbyhallen. Det tog rigtig rigtig lang tid, men til sidst så fik man faktisk stablet finansiering og det hele på benene og i først i 70'erne, tror jeg, den stod der, eller var det sidste 60'erne, Der fik man bygget det der så hed SG-hallen dengang. Og den byggede vi jo så ud af nogle omgange, eller de byggede den ud af nogle omgange, der kom Danmarks største, første springcenter på. så noget havde man ikke før med, med, med noget ekstra blød skum og landen i, så man kunne indøve nye spring. Jeg tror, vi var nogle af de første, der havde spejle på væggene til, det har man selvfølgelig kendt fra ballet, men det med at rykke det ind i gymnastiksalen og få nogle dedikerede rum til, til, til gymnastikken. Vi havde selvfølgelig vores store hal, vi fik vi fik sådan lidt motionsrum og forskellige ting bygget på under tiden. Så det har udviklet sig helt op til, vi flyttede ud på Ryttervej. Og det var jo også en dejlig tid at komme ud til idrætscenteret omkring 2013, tror jeg det var. Ja, det var, en helt, det var jo en helt ny... <tøk> indtil videre så havde det jo været at bygge lidt på hist og pist og udvide og rette til med de rammer, der var nede på Johan Jørgensens vej. Men lige pludselig så skulle man jo ud og finde sig til rette i et, øh, i et helt nyt setup, i en helt ny relation til Svendborg Idrætscenter, i helt nye rammer, hvor man ikke bare kunne tage planen fra sidste år. Og jeg har kæmpe respekt for dem, der lavede. Jeg var ikke med på det tidspunkt, jeg var lige ude i nogle år. Øh, kæmpe respekt for det, for det logistikarbejde, der blev lavet på det tidspunkt. Stort set at starte alting forfra. Og i virkeligheden også tage mod til at flytte det ud, kunne det bære. Og jeg ved godt, at der var forskellige uh, uh, lokationer i Svendborg i spil der. Men uh, i Bakspejl, så har det været det helt rigtigt at flytte ud på, uh, på Ryttervej og flytte sammen med, med Svendborg Idrætscenter. Og der har I nu været ude i 8 år, og det er jo lige nøjagtigt den periode, hvor du har siddet i, siddet i ledelsen. Så der er jo sket meget de sidste 8 år. Kan du fortælle lidt om det? Ja, der er sket rigtig meget på, uh, på udvikling af foreningen. Uh, strukturelt så lavet man organisationen om til at, eller fra at være et stort gymnastikudvalg og et lille trampolinudvalg og et lille atletikudvalg til at lave, øh, jeg tror, syv, øh, syv, selvstændige afdelinger, så man lagde økonomien og selvbestemmelsen ud i afdelingerne. Det vil sige, at hvis du brændte for, eller brænder for rytmisk gymnastik og dans, jamen så, så, kan du fyre den af inden for rytmisk gymnastik og dans. Du tjener dine egen penge, du har din egen økonomi og selvfølgelig i respekt for det store fællesskab. Men det betyder i virkeligheden, at du kan sætte nogle ildsjæle til at løbe med lige nøjagtigt den disciplin, som de har rigtig meget lyst til. Øh, og på den måde så opstod øh, de her øh, fem øh, hovedgymnastikområder, og så, og så atletik, som også var en, øh, var en afdeling før, ja. øh, som, som så kan fokusere fuldt på deres egen. Det har sådan været det største, det største strukturelle ændring. Øh. Ja. Men jeg tænker også på... Øh der er jo øh, også med hensyn til byggeriet, I har blandt andet modtaget en idrætspris, øh, som I også har brugt til noget. Ja, så har vi jo så arbejdet på ligesom at udvikle foreningen sådan på den måde, ligesom at lægge ansvaret ud. Men det har så også givet plads til, at vi har kunnet arbejde med at udvikle foreningen. sådan. Hvad er det for en position, vi skal have i, i idrætsmiljøet i, i Svendborg? Æh, og blandt andet en af de ting, du refererer til, var, at vi vandt jo så Danskernes Idrætspris øh, og fik 100.000 kroner fra, øh, fra Danmarks Idrætsforbund, øh, som vi skulle bruge til noget. Og det var faktisk min første gerning som formand. Det var super fedt. Og alle havde lavet arbejde, alt det hårde arbejde, så kunne jeg få en tjek på 100.000. Ja. Men vi blev enige om at brugte til noget, der var specielt, og den hed jo Danskernes Idrætspris, eller hedder Danskernes Idrætspris, så så det med at give Danskernes Idrætspris tilbage til danskerne, det blev sådan ligesom vores, vores overskrift på det her. Og det gjorde jo så, at vi ikke købte en trampolin eller en, et, et billede og op på væggen, når vi startede det, der hed Svendborg Sportsfestival, ja. og, og, og fik en ansættelse ind i Svendborg Sportsfestival som projektleder, til ligesom at kunne lave nogle ting på tværs af foreningerne. Og det gjorde egentlig, det er det, der, bliver, der er kendt som spuldt i dag. Og det gjorde egentlig, at vi kunne sætte en dagsorden, som gjorde, at vi ikke skulle slås om hinandens medlemmer, hvor man sådan var meget sådan, måske lidt før, sådan, at vi kiggede på vores, og de andre foreninger kiggede på deres. Jamen her der fik vi sådan et fælles mødested, hvor vi siger, okay, hvordan skaffer vi fælles medlemmer for os alle sammen? Hvordan laver vi en platform, så det bliver federe at lave idræt, uanset hvor du gør det henne? Så hvis der er en af vores gymnaster, der synes, det er sjovt at spille håndbold eller fodbold, jamen så er det jo helt fint, fordi så ryger man ikke ud af idrætsfællesskaberne, man ryger bare derover, hvor det var, hvor det var bedre at få vedkommende at være, og det er helt fint. Så det skabt sådan en helt ny dagsorden, som vi har haft rigtig meget glæde af, og som jo egentlig har dannet platformen til, at med vores seneste byggeri her, har vi kunne gå sammen på tværs af foreningerne derude og, og lave vores, vores nye byggeri her. Og det fordi der... vi har kendt hinanden. Og det må også være rart, at I som forening får noget ud af sådan en pris, men, men det kaster også noget af sig i fællesskabet med andre. Ja, og det, har, og, og det med, den ændrer dagsordenen overordnet set, jamen, så hjælper det jo også os. Altså, det er jo ikke sådan, at man giver det hele væk og ikke får noget tilbage. Jo mere du giver, jo mere får du typisk også tilbage, og det var egentlig ja. det, vi oplevede med, med Danskernes Inderspris og, og spult ja. som den del af historien. Det er en kolossal udvikling, der er sket ude i jeres hus de sidste 6 syv, otte år. Har I så en plan for, for de kommende år? kommende kommende årtier? Eller, eller er I ligesom tilfredse nu? Vi, vi nok, det, det tror jeg også, man kan læse i bogen. Vi, vi bliver nok aldrig tilfredse. Vi er super tilfredse med det, vi har, men vi vil også er, gerne være visionære og, og, og tænke videre frem. Øhm, Igen så arbejder vi sammen med de andre klubber på adressen øh, om at sige, hvad kan vi sammen for hele Idrætscenteret. Det er rigtig vigtigt for os, at vi har en velfungerende café i midten. Det er rigtig vigtigt for os, at hele huset fungerer derude på tværs af af foreninger, fordi at, at det giver en en fælles dagsorden. Så vi har det vi gjorde øh, var egentlig at gå sammen om det her projekt. Og så er der altid nogle prioriteringer, som man skal lave og hvordan kommer man bedst i hus med sådan nogle prioriteringer, det er ved at sige, at vi laver en fælles masterplan, så hvis nogen bakker hinanden op i den første fase, så bakker vi hinanden op i den næste fase. Og på den måde så laver vi sådan en masterplan, som vi nu, når vi afslutter byggeriet her lige disse dage, så rent faktisk kan bygge videre på den masterplan. Og så kan vi komme med, og det er jo heller ikke nogen hemmelighed, at hvis man kommer i samlet flok, jamen så er det nemmere at få politiske høre og så videre. Og når man ligesom taler med én stemme, så, så det har været et af de øh, knep, vi har gjort for ligesom at, at stå sammen derude og komme med den samme fortælling. Vi er jo alle sammen enige om det overordnede med, at vi vil gerne have nogen til at være idrætsaktive. Vi kan godt lide de der sociale fællesskaber, vi har i foreningen og de værdier, vi har i foreningen. Og så forskellige er de jo ikke fra forening til forening. Så i bund og grund er det jo det samme, vi gerne vil opnå alle sammen. Så det vil sige, at vi gerne have fællesskab. Der skal være nogle gode fysiske rammer til fællesskab, både unge og gamle til bredde og til eliteidræt. Ja, og vi er så privilegeret, at vi er til at blive opsøgt af studerende rundt omkring fra, for de forskellige videregående uddannelser. Og nogle af de rapporter, der kommer ud af sådan nogle ting, jamen dem kan vi jo bruge ind i vores arbejde. Netop så noget med at sige, okay, hvordan skal balancen være i forhold til bredde og talentudvikling? Hvordan skal, hvordan skal man lave et center, som giver mening for de unge? Hvordan skal man det ene og det andet? Så, så når vi fælles kan tiltrække sådan nogle mennesker, der kan lave sådan nogle rapporter og give os det input, som vi så kan beslutte på, så, øh, så, giver det, så går det hele højere op i en højere enhed. Ja. Spændende arbejde med. Ja, det er mega spændende. Ja. Svendborg Gymnastikforening. Så er der mange, der tænker, jamen det er jo gymnastik. Du var lidt inde på det for lidt siden. Der er også andet end og det synes jeg, vi skal snakke en lille smule om øh, her den her udsendelse. Hvad har I på programmet udover gymnastik? Du nævnte atletik for lidt siden. Jamen vi har jo atletik, og atletik har været en del af, af SGE øh, i mange, mange, mange år. Øh, så så det, er sådan, det har sin helt egen, det har sådan sin helt egen afdeling og, og også lidt sin egen kultur i kulturen. Mm. Øh, igen, jamen, så har vi jo så har vi jo det overordnede samme mål. De er en afdeling, de sidder med i hovedbestyrelsen, øh, og så laver de måske ikke lige gymnastik som, som de fleste af gymnastikafdelingerne gør, men de laver jo idræt og fællesskaber øh, på fuldstændig samme måde. Øh, så atletik er, øh, er, en, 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 en traditionsbundet øh, øh, ting i, i Svendborg Gymnastikforening. Så, og det foregår både omkring Høje og i Ja, det foregår, det foregår begge steder. De er selvfølgelig rigtig meget ude på Høje Bøge og, ja. og, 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 løber rigtig meget. Så, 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 ja, så, de, er, de er sådan meget omkring, øh, om, omkring foreningen også. Ja. Og noget af det, der fortæller, som du også har været lidt inde på, at I er, at I, I er en ledelse, som gerne vil lade påvirke. Hvis der er nogen, der har nogle gode idéer, så er I klar til at tage noget nyt på programmet. Og det fortæller vi også meget om, at I har fået klatring på programmet. Ja. Hvad siger du om det? Jamen, øh, som, som du siger, så, så vil vi gerne være den der platform, så nogen har, når nogen kommer med en god idé, jamen så siger vi, okay, jamen, øh, I kan sådan set godt være her hos os, hvis ellers vi har det samme værdisæt. Jamen, så kom der en gut forbi, der hed Karsten, eller hedder Karsten og siger, at han kunne godt tænke sig at lave noget bouldering, for vi havde fået lavet den her klatrevæg, der vi byggede ude på Ryttervej. Og så, vupti, vupti, jamen, så fik vi en lille klatreafdeling, og, det, og så fik vi nogle medlemmer, der kan noget andet og en anden energi i huset. Vi fik også nogle superkompetente mennesker, som ser idræt på en anden måde og kan udfordre. Også sådan traditionelt tænkende gymnastikmennesker på, hvordan kan man også tænke forening. Så ikke, ikke nok med, at vi får en ekstra aktivitet, vi får faktisk også nogle mennesker ind med nogle kompetencer, som vi, som vi jo i høj grad kan bruge til at tænke videre og tænke både dagligdag, men også udvikling. Så, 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 så på den måde, så, så giver det klatrende, eller dem, der dyrker bouldering, som det hedder, det giver dem, det giver dem en, en plads og en platform at være på, og så giver det også en masse ny indspark. Men det er jo også en god legeplads for andre, andre medlemmer, der kan kravle op og klatre. Så er det jo super inspirerende, at <coughs> ja, både at se dem, der dyrker bouldering, men også at børn og andre legebørn kan bruge væggen, og til, når den nu sidder der alligevel. Ja. Så det, det, giver, det giver sådan en god, det giver en god dynamik, og man får hurtigt respekt for, hvor hvor, hvor, hvor seje de er, de der boulderfolk der, for det, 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 det kræver faktisk lidt. Og for at klatre væk skal vi på rulleski. Ja, det skal altså, vi. I, I spænder vidt. Ja. Igen, ja. så kom der en, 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 en gammel ven af huset, Kurt Morsen, som sagde, jamen, de gik og barslede med noget rulleski, og, og ja, det, det er jo stort arbejde at lave en ny forening, og så skal man have sine egne vedtægter. Og igen, nu kendte vi Kurt rigtig godt, jamen, vi havde det samme værdisæt, Vi ville gerne de samme ting. Jamen, så var det jo nærliggende at tage hulskig ind som en lille en lille afdeling eller en aktivitet øh, under SK. Ja. Og igen, jamen, så så giver det en dynamik og, og giver nogle mennesker nogle mulighed for at udfolde sig i øh, i deres i deres, øh, i deres, øh, i deres øh, disciplin. Ja. Og fitness det er også kommet på programmet? Fitness den er jo også kommet sådan øh, eller motion og fitness øh, er, jo, er jo sådan kommet som det kan man sige det er mere sådan en en udvikling af gymnastik øh, som bliver måske lidt mindre gymnastik og lidt mere øh, kredsløb, styrketræning, og hvor er de der gråzoner? Det er altid sådan svært i, i gymnastikverdenen men men men, men øh, igen så har vi øh, så har vi nogle øh, super seje folk i øh, i vores fitnessafdeling som øh, jeg tror nærmest ikke man kan øh, man kan høre om noget nyt en ny øh, retning af et eller andet om det er jumping fitness eller om det er øh, Æh, de der kanguro eller øh, det er det ene og det andet, så tager de det ind og prøver det af og, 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 og ser, hvad det kan blive til. Æh, og det er altså super inspirerende, ja. at der er nogen, der bare siger, hey, der er noget nyt, den griber ja. vi og gør noget ved. Ja. Det, giver, det giver virkelig sådan øh, liv, og, og så giver det øh, mega sved og mega smil. Ja. Nu i vores næste udsendelse til næste uge, der skal vi jo blandt andet snakke om gymnastik, som jo de fleste dyrker i jeres øh, øh, forening. Men øh, kan du ikke lige sådan kort her fortælle, at I har forskellige områder inden for gymnastik? Ja, som jeg sagde før, så, vi jo, så, så lavede vi vores organisering om, så vi, øh, så vi, blev lidt mere disciplinopdelt. Øh, og det udspillede sig i en, øh, i en som er, er den der sådan lidt øh, springopvisningsretning, som er blevet lavet, sådan, faktisk med udgangspunkt i Norden, blev lavet til en, en, en konkurrencedisciplin. Så i den afdeling, der har vi det meste af vores øh, spring- og, og, og teamgym-konkurrencedelen. Så har vi en øh, tumbling-afdeling, øh, som øh, tumbling er sådan en disciplin, hvor, øh, hvor man springer ned af en lang øh, rød eller blå bane, og så gælder det om øh, at lave øh, otte momenter og lande flot til sidst. Ja. Det er, man kalder den gymnastikens øh, formel 1, lige præcis. Øh, og så har vi rytmisk gymnastik og dans, som jo er er der hvor man er rigtig kreativ, øh, hvor man, øh, hvor, hvor sådan som læge, det kan være svært at se om det er rytmisk gymnastik eller dans og de der, de, der, de altså, hvor man virkelig eksperimenterer og laver øh, mega seje grundtræning øh, baseret på gymnastikken, men også arbejder sig ud i de forskellige discipliner. Så der er sådan en kæmpe kreativ øh, afdeling der, vil jeg sige. Og teamgymnasiet er sådan meget regelstyret, og så rytmisk gymnastik og dans er jo, er jo det, som man, der, hvor, hvor, det sprudler. Og I sørger for, at de mange medlemmer, som går til gymnastik hos der er plads både til dygtige elite, konkurrenceudøvere og så også bredde. Ja, altså det, det, gør vi faktisk en del ud af. vi har sådan en filosofi om, at jamen, top og bund, eller elite og bredde, er afhængige af hinanden. Så jo større du kan gøre pyramiden, jo højere kan du få toppen op, jo bredere vil du laver den i bunden også. Så det er et spørgsmål om at få en masse ind og få lavet en masse ting. Og så synes vi selv, vi er gode til at få det her økosystem til at køre. Altså dem, der ligger op på eliteniveau, eller og måske lige under eliteniveau, de bliver så altså også typisk instruktører for vores yngre gymnaster. Jamen, så har vi nogle forbilleder, så vil man gerne være en del af, så vokser man selv op, og til så står man selv og er i den, det kender jeg for mig selv, nogle af dem, der er omkring det her, var også mine forbilleder, da jeg var, da jeg var helt ung. Ja. Øhm, jamen, så, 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 kører det sådan lidt i, så kører det lidt i, i en livscyklus der. Ja. ja. Og du er med i næste udsendelse igen, hvor vi så skal snakke meget mere dybgående om jeres gymnastik, i jeres gymnastikforening, og vi skal også ind på landstævne, som I er meget involveret i, så vi ses i næste uge, Ole.